Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Vi skal kigge på et strygejern, og det er Olisu. Strygejernet her, som har en hæve-sænke-funktion. Det her er Olisu TG1600 Pro Plus. Og jeg vil lige fortælle jer om de forskellige features, der er på det her specielle strygejern. For det første, så har det en mega lang ledning. Og det er en ledning, som har en 360-graders kobling her på strygejernet, som gør, at det giver en fri bevægelse, når man stryger, at ledningen ikke sådan ligesom kommer i vejen. Strygejernet her er med vandtank, så man har mulighed for damp, og selvfølgelig skal man sørge for, at stikket er ude, når man fylder vand på, og man skal også sørge for, når man er færdig med at dampe, hvis ikke man skal bruge strygejernet i den nærmeste fremtid, så tømmer man igen for vand. Så her er vandtanken. Og det er meget snilt at putte vand ind. Man kan faktisk også tage strygejernet med ud under vandhanen. Det skal selvfølgelig ikke være sat i stikkontakten. Og man kan fylde op til max her. Når man skal stryge med damp, så tænder man for sit strygejern, og så sætter man temperaturen op på damp, som er 3 prikker. Og når så strygejernet har varmen og lyser grønt, derefter tænder man for dampen, afhængig af, hvor meget styrke man vil have. Så dampen skal altså først slås til, når strygejernet har varmen til de 3 prikker. Når man er færdig med at stryge, så slukker man for dampen, og så slukker man for temperaturen. Ned på minimum, når man er færdig med at stryge. Og skal man tømme vandet af igen, så kan vi vippe tuden op, og så kan man faktisk hælde vandet ud af slissen her. Og så på den måde få tømt sit strygejern. Og det er simpelthen på grund af kalk, at man ikke skal lade vand stå i sit vandtanker. Det man putter i er almindelig vand fra vandhanen. Og har man et område i landet, hvor der er ekstra meget kalk i, så kan man blande det med destilleret vand. Det må ikke være 100% destilleret vand. Det skal være en halv-halv blanding, hvis man bor i et område med meget kalk i vandet. Der er også muligheden for at spraye her på sprayknappen. Så når vi trykker her, så sprayer den ud med vand her på den forreste, hvis der er noget, man har brug for lige at gøre ekstra våd. Lad os lige prøve at sætte strygejernet til. Når man tænder for strygejernet, så hejser det sig med det samme. Og lige nu lyser den rød, fordi den ikke har nogen temperatur angivet. Nu sætter jeg den bare lige op på lav temperatur, og så blinker den grøn, indtil den har den rigtige temperatur. Når den så holder op med at blinke, så er man klar til at stryge. Og så er det så, at vi kan se funktionen af hæve-sænke-funktionen. Nu er den helt grøn, den blinker ikke mere. Og lige så snart jeg tager fat om håndtaget, så sænker strygejernet sig. Og det vil sige, at nu er jeg klar til at stryge, og jeg kan stryge det, jeg skal stryge. Og når jeg slipper strygejernet, så rejser det sig igen. Så man har ikke strygejernet op at stå på bagdelen. Det står plant hele tiden. Hvis man skal stryge omkring knapper og skjorter, hvis man har det ind over sit strygebræt, så har den her gode tip her, som gør, at vi kan komme helt ind under og stryge. Kom godt ind under kanter. Der er en meget lang stykke herinde, at man rammer ind over forkanter på skjorter osv. I kassen følger der en lille beholder til at putte vand på vandtanken. Så er der en engelsk og tysk instruktion med en masse tegninger, som gennemgår strygejernet rigtig fint. Og strygejernet har også sådan et autostop, så hvis ikke du bruger strygejernet, så efter 30 minutter, så slukker strygejernet. Og lige så snart du tager fat igen, jamen så er det klar igen. Så et dejligt strygejern at arbejde med.
herlig funktion med at hæve sænke. Det sparer på kræfterne, det sparer på de der væltede strygejern, og det er bare nemt at gå til, og det er super hurtigt klar. Så rigtig god fornøjelse med brugen af dit Olicio strygejern.